undervise Pythagoras, og det gør vi ved hjælp af at starte med at regne arealet ud af den store firkant. Og der er formlen for at regne arealet ud af en firkant af højde gange bredde, som siger, at det i det her tilfælde c gange c. Som så giver c i n. Bagefter vil jeg gerne regne arealet ud af den lille firkant herinde, og hvis du så forestiller dig, at jeg drejer den her trekant, så linjen her kommer til at hedde b, så skal man sige a minus b. Og man siger anden, fordi vi skal selvfølgelig have udregning for mere end en side. Bagefter vil jeg gerne have udregningen af de 4 trekanter, jeg har inde i min firkant. Derfor vil jeg gange med 4. Og da udregningen for arealet af en trekant er længde gange bredde, siger jeg i det her tilfælde a gange b. Og da jeg vil have udregningen for en trekant og ikke en firkant, skal jeg huske at gange med en halv. Man kan også vælge at dividere med 2. Og da jeg har anden kvadratsætning, skal jeg i det her tilfælde reducere. Her reducerer jeg bare ud, så jeg får fjernet mit i den. Og når man ganger med 4 med a gange b, så giver det 4ab, men der også skal gange med en halv, giver det 2ab. Og for at reducere endnu mere, så siger man a gange a. Det er a i anden. Og så siger man minus b gange minus b, som giver plus b i anden. Og det giver plus, fordi minus gange minus giver plus. Og da minus 2ab går ud med plus 2ab, kommer min sætning til at hedde c i anden er lige med a i anden plus b i anden, som beviser Pythagoras.